Hej med jer, mit navn er Sagi. Velkommen tilbage til Kongeriget Danmark, episode 10. Her i 12.12 AD måtte til at tælle. I respectfully request that we cooperate fully in opposing our many enemies and rivals. Det vil du gerne, men du er og bliver vores target, når vi er færdige med Rusland, så nej. Whatever. This is a time for just proud men to unite in strength. Ja, du ved, du står for skud. Der står sørmænd her der. Og det er altså det her, jeg har kæmpet med de sidste mange ture, vi har spillet med, at de hele tiden bærer om penge. De er bange for mig. De vil gerne have en defensive line, så de er sikre på, at de ikke bliver det næste target. Der er en spion, der prøver at gøre noget her. Vi har fået Ingrid. Nej, undskyld. Frode og Ingrid har fået Lurtgard. En datter. Ube og Ingrid har fået Edvard. En ny Edvard. Det er fint. Masser af børn. Prøv lige at se hernede i bunden her. Der bliver godt nok lavet babyer. Frode, han er god. Han kan lave masser af babyer med sin kone. Uha. Ja. Masser. De har godt nok et par stykker. Det bliver... vi kommer ikke til at mangle. Vores egen søn, han er ikke helt fundet ud af, hvordan det der med at lave børn, det virker nu. Det er lidt ærgerligt. Så hvis vi mister den kongerække, så må det jo være Frodes, vi skal gå efter. Lad os se. Du provst lige nu, Valdemar. Hvis du bliver kastelan, så får du mere influence. Men der er ingen grund til at kaste dig derop. Hvad skal du være der? Du skal være 24, før du kan være baron. Og du er 20 lige nu, så... Ready for orders. Det er fint. Lad os se her. Kongens reserve. Vi har en fjende stående der. The Brotherhood of Perkunas. Lad os bare skille os af med dem. Det er dog vinter. Skal vi gøre noget ved dem, eller skal vi lade dem løbe igennem? Han tager attrition, hvis han bliver stående. Lad os se, hvad sker. Han løber. Fint. Vi skulle bare lige have ham væk. Vi løber ind igen. Ready for battle. Nu tager han endnu mere attrition, når han står derude i vinterkulden. Her har vi en her, vi gerne vil skille os af med. Og Valdemar. Vi laver lige et trick her, Valdemar. Jeg ved godt, det kommer til at koste nogle mænd, Valdemar. Men vi vil gerne have ham den vej. Han bliver simpelthen stående. Okay. Jamen, good luck, Chuck. Your command. Commander. Nå, lad os se her. Hvad skal vi? Public order. Sanitation. Vi går efter den her Denoid Elf. Hvad er det, vi har her? Det er Sheeps. Det vil vi ikke have. Det er Fields. Det kan vi godt bruge. Det er en Blacksmith. Det får vi ikke brug for. Og et palads. Det får vi heller ikke brug for. Lad os bare fjerne den. Der er fuld knald på i Kiev. Og Cheningov er også godt på vej. Vi skulle lige se, hvad det der for en religion der, det var for noget. Det er noget nyt noget. Tengrism. Okay. Spændende. Den er på vej op ekstremt. Men det er jo så nok også fordi, at der ikke er andet i byen. Ready for orders. Lad os se her. Vores spion. Er vi i krig med nogen lige nu? Vi er stadigvæk kun i krig med ham. Der. Okay. Vi har så sjovt nok en defensive ally med Flanders. Og de er military allies der. Okay. Der er ikke mange, der... De er stadigvæk i krig med... Dem dernede, okay. England er nummer 2, og jeg er nummer 1. Så hvis vi endelig skulle alliere os med nogen, så skulle vi alliere os med England. Og skulle vi tage resten af Europa. Det kunne være spændende at se, hvordan det gik. This way is closed to me. Der er fest hernede. I Spanien. We always remember with honor those we consider to be friends.
We are a proud people, and would be proud to count you among our friends. We always remember. Nej. Kom nu, Norge, gør nu noget. Surely, my noble friend, you can see the wisdom in giving a small subsidy to our coffers. Hmm. Nu kommer han. Du kan ikke se ham. Hvordan kan du gå over? Han står i skoven, mand. Nej! Torbjørn! Dangerously close to murdering one of our own. Noble birth, Senna! Torben og Runa. Okay. Du har næsten nået dit... Der ligger Fes. Ja, du burde nok have været der forbi. Men nu tager vi den ned igennem Afrika. Du løber hele vejen herover til gamle Carthage. Tread softly and carry a big gun. Han stikker af. Hvad har du tilbage? Ikke noget som helst. Frode, angreb. Jeg gider ikke det der. Auto-resolve, du har alt for meget skirmish calf til at gide at lege med dig. Det overlevede du simpelthen. Det burde du ikke kunne. Slå mig ihjel. Sådan der. Væk med dig. Forsvind. Advance. Og så forsvandt han også. Det skulle vi have gjort til at starte med. Pokker så også. Jeg kunne ikke vide, at han havde en agent, jo. Nå. Sket er sket. Lad os se her. Mr. General. We find our coffers temporarily empty. Ja, det gør du. Men du skal sgu ikke have 10.000. Nej. Uha. Så lykkedes det måske briterne at... Hvad så? A worthy bite, Witchlaw? Ja, det er fint nok. Du er en gammel mand på 50. Nej. Lad ham bare få lov til at gifte sig. Jeg har ikke kunne gøre noget ved det. Alligevel. Jeg har ikke kunne give ham den lyst, eller den ære at gifte sig med nogen. Han har været loyal. Loyal til os. Rune, han står her lige så stille og roligt og konverterer. Torbjørn er kommet tilbage. Lad os bare sætte ham herind. Igen i skoven. Og sætte ham til at konvertere en gang til. Det var hurtigt, du kom med dine runes, Torbjørn. Men det gør ikke noget. Det gør sandelig ikke noget. Sandelig ikke noget. Væk med dig. Og hvad blev enige om her? Public order. Så vi kan komme til at gå herfra igen. Så Baker. Barak. Religion. Og en mark, så de får noget mad. Hvordan ser det ud med... Okay. Influence 3. Influence 8. Men det er, fordi vi ikke har noget katolsk her. Chinningoff blev endelig færdig. Hvad kan vi i Chinningoff? Vi kan rekruttere de mænd, vi skal bruge. Har vi manpower? Hvor meget manpower er der her? Er der virkelig 38.000 manpower i Chinningoff? Holy, det lader til, at det her, vi skal rekruttere den her. Lad os se. Frederik,
Du er ridder. Du har experience for cavalry. Du er defender. Du er Patreon. Frederik. Velkommen til. Soldiering. It's a good life. It is a great and glorious thing to serve your people. Lad os se her, hvad skal vi gøre? Lad os rekruttere de fire archers vi plejer. Når vi har rekrutteret de fire archers, så rekrutterer vi fire af dem der, så rekrutterer vi fire af dem der, og så rekrutterer vi to af dem der, og så ser vi på det. Men hold da op. Sikke, vi kan rekruttere mange mænd i Chenningov. Fantastisk. Chenningov bliver vores rekrutteringshovedstad. Surely, my noble friend, you can see the wisdom. Endnu en pæve. Mission aborted. Og hvorfor det? Var det fordi han døde? Det var fordi han døde. Okay. Jamen, så er der jo ingen grund til at gå derop. Så kan du bruges til at gå derind. Og vores spion er stedet level. Du skal helst tage et eller andet, hvor du kan gather intelligence. Jeg blev enig om hernede, vi skulle have en field. Vi skal have den bager deroppe og køre. Nu får vi snart bygge rundt på det her. Valdemar igen ved fuld styrke. Problemet er bare, når vi går i krig med ham der, så går vi også i krig med den her hernede. Men hvor stor er hans faction? Det lader ikke til, at han ejer mere end de to der. Det må vi jo så håbe på. Nej, det kan vi se her. Han ejer kun to regions. Han ejer tre. Så det må være de tre der. Udmærket. Jeg synes ikke rigtigt, der er så meget. Vi kunne selvfølgelig godt opgradere en pokkers masse, men jeg vil lige vente til, jeg har styr på Rusland. Sådan der. Opgradere Church Wheatfields. Du har problemer med public order. Det er fordi, vi selvfølgelig ikke har opgraderet din baker endnu. Ups. Public order, men squaller. Urenheder. Ready for orders. Endnu en åse. Hold da op. Masser af åser. We hunger for battle. Valdemars her, eller Valdemar selv. Valdemar 61. Ready for battle. Lad os se, hvad der sker. Du forblev i plus. Udmærket. Så stiller vi Valdemar heroppe.
Dit næste mål er så at gå derind. Call this a garrison. We hunger for battle. Ready for orders. Vi kunne være flabet og rekruttere en hær mere. Skal vi have Karl? Ready for orders. We need good fighters. Der går fire ture før han kan, fordi at I want hourly patrol. Vi sætter ham herind. Hvad har vi i Kiev egentlig? Lad os slå ned i Kiev og se om vi kan rekruttere en lige så god her hernede. Det burde vi kunne. Hvis ikke kan vi rekruttere landværnssoldater, og det burde være nok. Men med det, så er vi gjort klar til den næste invasion af Valdemars sejr ind i Kursk. Vi har forholdsvis styr på Sarakun med Frode. Cheningov ser fantastisk ud som en kæmpe buffer til vores hær. Men jeg har en idé. Den her nye hær her, som Frederik er en del af, den skal vi have lavet om til noget, som I måske kunne navngive den. Så den første er jer, der skriver i kommentarfeltet, hvad den her hær skal hedde. Det bliver den altså navngivet til. Indtil da, så gør vi klar til næste episode. Mit navn er Saki. Tak fordi I så med. Til vi ses igen. Hej hej!